Yes, jeg har lavet opgaver om referat og møde din virksomhed. Jeg startede med at finde ud af, hvad mødet det skulle omhandle. Jeg har valgt et emne for mødet, som er implementering af nyt IT-system. Så startede jeg med at lave en invitation til mødet, hvor jeg har inviteret de meddeltagere, der skal være. Jeg har lavet et emne her, og jeg har vedhæftet tidligere referat fra møde omkring IT-system og dagsordenen for det nye møde. Så har jeg skrevet en invitation her, hvor jeg har skrevet dato og tidspunkt og hvilket sted, hvad det vedrører, lige omkring hvad det er, at det her møde det går ud på. Og lige gøre opmærksom på, at det sidste møde, inden at alle medarbejdere på afdelingen, de skal have et møde, og at det derfor er vigtigt, at de møder op. Og så har jeg skrevet, at hvis de er forhindret i deltagelse, så skal de give besked til Mette Poulsen på mail eller på telefon. Så har jeg lavet en dagsorden. Jeg har skrevet emne, hvad emnet er, hvad formålet er med mødet. Så har jeg skrevet dato, tid og sted, hvad de skal medbringe, og hvor man skal give besked, hvis man er forhindret i at møde frem. Og for plejning, der har jeg lige oplyst, at der er frokost, hvem der er deltagende i mødet. Der er skrevet de forskellige navne her, og hvilken område de har, hvilken stilling de har. Så har jeg skrevet dagsordenen her. Punkt 1, det er, det er jo lige velkomst og godkendelse af referat og valg af dirigent. Så er der kort introduktion til det nye program ved IT-ansvarlig Mark og jeg. Så er der en beslutning, der skal tages, og det har jeg egentlig nogle både beslutninger og diskussioner hernede af, og hvad der lige står i det er ikke så relevant, men det er vigtigt at have en dagsorden, sådan at man kommer i mål med det, man har sat sig, altså de beslutninger, der skal tages, at de bliver taget, i stedet for, at det bare bliver en kaffeklub, hvor man snakker om løst og fast. Til sidst er der plads til eventuelt, det hvis der er spørgsmål, eller er der nogen, der vil gerne uddybe noget. Så har jeg også skrevet her, hvor lang tid jeg regner med, at de forskellige punkter, de varer, sådan at man har en idé om, hvor lang tid vi har til at diskutere de forskellige ting. Det er en dagsorden, og den sender jeg med ud på mail, sådan at dem, der skal være i mødet, at de har mulighed for at forberede sig og se, hvad det er, mødet omhandler, og gøre sig nogle tanker omkring de forskellige punkter. Så har jeg valgt at lave et beslutningsreferat. Det man gør, når man er under selve mødet, det er at tage noter. Og noter, de skal egentlig være mere fyldestgørende end beslutningsreferat. Det vil sige, at man kan sortere nogle ting fra notaterne, når man skal lave referatet. Det er vigtigt, at man kan få skrevet nogle noter hurtigt, og derfor kan man lave nogle forkortelser i forhold til nogle ord, så det bliver hurtigere at skrive. Det er vigtigt, hvis der er nogle fagudtryk, man ikke lige ved, at man skriver det så godt ned, som man kan, og så bagefter spørger nogle andre, som ved, hvad de her fagudtryk de betyder. Det er vigtigt, at referatet det bliver skrevet forholdsvis hurtigt efter, at mødet er afholdt, sådan at man stadig har i frisk erindring, hvad det var, der blev snakket om på mødet. Det er også vigtigt, at referatet bliver sendt ud til alle mødedeltagere rimelig hurtigt efter mødet, sådan at de stadig har i frisk erindring om, hvad der blev snakket om på mødet. Så har jeg valgt at skrive, hvilken dato det blev holdt, og hvad det omhandlede. Så har jeg lige skrevet, hvad dagsordenen var. Det har jeg skrevet her. Så har jeg skrevet, hvordan de forskellige punkter de blev behandlet. Og der har jeg skrevet også hver punkt fra dagsordenen ind, og så har jeg skrevet, hvad der er blevet sagt under de forskellige punkter. Og jeg har kun valgt at tage det vigtigste med, altså det som ligesom er
vigtigt at vide for dem, der var på mødet, og hvad der blev besluttet. Ikke en hel masse små detaljer omkring, hvad der blev sagt, hvis ikke det er relevant. Ja. Hvad kan man mere sige? Ja, så har jeg lige skrevet her, hvem der deltog på mødet. Det er vigtigt at få noteret ned, hvis der er nogen, der ikke deltager på mødet. Og så er det vigtigt at skrive, hvornår referatet er skrevet, og af hvem, og at jeg skriver under på referatet.